Velkommen til Bo's lille kulturhjørne. Vi har i studiet i dag en gæst, en spændende gæst, som betyder noget for kulturlivet i Aarhus og omegn. Han driver en café, en bogcafé, Løves Bogcafé. Han hedder Kenny Jes Brandt. Kenny, rigtig hjertelig velkommen til Bo's lille kulturhjørne. Tak for dejligt, at du kunne komme. Det var så lidt. Ja, jamen jeg skal jo så spørge om, du har drevet Løves siden 2008, kan jeg forstå, ikke sandt? Jo. Fortæl lidt om, hvordan du synes selv, det går, og om du har lyst til at fortsætte, og hvad det er, der driver dig. Ja. Jamen, det er jo tre spørgsmål. Og ja, du tager, som du vil. Jeg gør det, fordi jeg har lyst til det. Det er, fordi jeg elsker bøger, og jeg elsker litteratur, jeg elsker kultur. Den måde, det startede på, var ved et tilfælde, ligesom så mange andre ting. Det er tilbage til 2008, hvor jeg blev færdig på idéhistorie på Aarhus Universitet, som er det bedste studie, der findes i hele verden. Så det skal I endelig. Det lyder godt. Lægge ud i. Og så flyttede jeg til København med min derværende kæreste. Jeg havde haft 2-3 år tid for inden, fik jeg en idé om at lave en bogcafé. Jeg har ikke hørt om det før, men jeg fandt ud af lige efter, at jeg fik idéen, at Bangsgårds havde åbnet. Ja. På Strøget i Aarhus, så det var egentlig en god bekræftelse. Men så tog jeg til København og for at bo der et par år efter, jeg var færdig med universitetet. Og så skrev jeg mig op til nogle erhvervslejemål på nettet i Aarhus. Og så efter jeg sendte den her ansøgning afsted, så gik der 10 sekunder, og så fik jeg en opringning. Katrine, der siger, vi har lokalerne til dig, Kenny. Der er en lille ændring, fordi de ligger i København og ikke i Aarhus. Så det var sådan en lille bagatell, så tænkte jeg, okay, lad os tage ud og se på det. Og så lå det midt på Vesterbro, altså perfekte geografiske rammer, men omgivelserne var ikke så gode, for det lå inde i sådan et galleri, 300 meters passage med Jack and Jones og Netto, ja, og sådan noget. Og så en del ledige forretninger. Der var et, og det er jo der kun også et ledigt lejemål dengang, okay, ja, da det startede i 2008. Ja. Og så var jeg inde og kigge på det, så sagde jeg, nej, det gør jeg ikke. Men så de kom hele tiden sådan, vi vil gerne have dig ind, og vi vil gøre det her og det her og det her. Og sendte med, at jeg sagde ja, og så startede jeg så 15. november 2008. Og så kørte det 2 år, så tog jeg til Aarhus, så fik jeg startet den her i april 2010. Ja. Som det var hele tiden var planen, at det skulle være i Aarhus. Og altså for mig er det ikke, det er ikke et arbejde for mig. Det er noget, jeg gør. Altså det er noget, jeg vil gøre, selvom at jeg ikke kunne leve af det. Så for mig er det bare et privilegium, at jeg kan gøre det. Fordi det, jeg brænder for, det er litteratur. Det er bøger. Det er for at få det ud til folk. Det, som jeg også, eller det, noget af det, som jeg synes har været en mangel, var ud over det kulturelle og litterære udbud i Danmark og Aarhus, det er også det, at du har et sted, hvor du kan gå hen og føle, at du er dig selv. Altså den måde, at danskere har gået på café på de sidste 15 år, synes jeg har været meget ensformig. Man tager ud for at se og blive set. Ja. Og det kan være fint nok, men jeg synes, der mangler en dybde i det. Altså jeg synes, man mangler, at der er steder, hvor du kan komme hen, og så kan du være dig selv. Du skal ikke have en maske på, du skal ikke være bange for, at den her designerstol går i stykker, eller du spilder, eller du skal bare være dig selv, og du skal slappe af. Bøger, om man er litterær eller fuldstændig analfabet, det er ligegyldigt. Det skaber en ro, at der er bøger i lokalet. Sådan har jeg det i hvert fald, og sådan oplever det også. At der er gamle møbler, det skaber en ro, fordi ja, der er flere ting, man genkender det fra sin barndom, for det meste. Og det er meget uprætentiøst. Og det er meget nede på jorden. Og det er meget hyggeligt. Og når det går op i en højere enhed, så kan man godt lide at komme der. Ja. Og så bliver det et kulturelt frirum. Det bliver jo hyggeligt med bøger på væggene og gamle møbler, ja. Mm. Og det er en af de ting, jeg gerne vil have frem. Ja. Fordi at sådan, når man har lavet sådan et forum, så kan man også begynde at putte nogle flere ting ind i det. Altså ja, arrangementer, og ja, altså bøger, vin og kaffe, altså mad og ja, sådan, så det hele går op i en høj enhed. Jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor der ikke er flere, der har gjort det allerede. Men det er jo måske også noget med krisetid, og folk er bange for at tage skridtet. Folk er tilsyneladende vanvittigt bange for at slippe slanter i dag, synes jeg. Jeg forstår ikke helt, fordi jeg synes, det er lidt. Jeg synes, det er. Ja, det er uprætentiøst, og det burde være dybt umoderne, ikke? Og ligesom også tage en chance og tage en bog med hjem og sådan noget. Men du kan jo se, bogsalget falder jo også. Mm. Men hvordan løber det rundt? Altså, det er jo et interessant spørgsmål, som også andre, der kunne finde på at gøre sådan et eller andet, kunne være interesseret i at høre, selvfølgelig.
Altså, jeg mener det var for et par års tid siden, hvor jeg læste en artikel om, hvor mange der havde en eller anden iværksætterdrøm i Danmark. Og der er det jo omkring 80-90%, der har det. Det er jo utroligt. Og det siger jo selvfølgelig noget om den tid, vi lever i, fordi at den er meget... Den er selvfølgelig fragmenteret, men den er også meget isoleret for det enkelte individ. Og når det er, når man kun er sig selv, og man føler, man måske er alene, så ved man også godt, at det er meget, meget mere op til en selv. Og derfor tænker man, hvis man skal gøre noget, så det er det her, jeg vil. Hvis jeg skal realisere mig selv, så vil jeg gøre det på den her måde. Og det er der, iværksætterdrømmen kommer. Det, der gør, at der ikke er ret meget nytænkning i Aarhus, der er mere i København, det er... Og altså generelt, folk ikke tør at tage skridtet, fordi der kommer økonomi i med, osv. Ja. Det kører fint i bukkefæn, for at svare på det spørgsmål. Jeg kommer aldrig nogensinde til at få en almindelig løn via at eje en bukkefæn, men det er heller ikke det, der driver mig. Det betyder ikke noget for mig. Altså, at jeg har det godt, og jeg gør det, jeg vil, og at jeg kan se, at det ændrer noget. Ja. Det er alt den løn, jeg har brug for. Så på den måde skal man skal aldrig nogensinde gå ind, i hvert fald i kulturlivet, for at blive rig. Nej, du kan sagtens blive iværksætter, og så blive rig på noget, men det er ikke inden for kulturen, og det er slet ikke inden for litteraturen. Nej. Men det er også utrolig vigtigt, at man ved det, fordi hvis man ikke ved det, så går det ikke at være iværksætter og skabe noget nyt, fordi så holder det bare ikke. En anden ting, det er også, at du skal ville det. Altså det er ikke nok bare at sige, jeg har den her idé, skal jeg ikke prøve det? Nej, du skal ikke prøve det, du skal ville det, og du skal virkelig gå ind i det med hjerte og sjæl. En af de skrøner, jeg hørte, før jeg blev værksætter, det der med, at du skal ligge 70 timer hver uge og sådan noget. Og det er noget værre pjat, du skal bare... Jo mere du brænder for det, jo mere interesserer du for det. Jo mere du interesserer dig for det, jo bedre er du til det. Jo bedre du er til det, jo nemmere går det. Det hænger sammen. Det er ligesom, når du går i skole. Det er ligesom parforhold. Det er ligesom, altså ligesom alt i livet. Hvis du interesserer dig for det, bliver du bedre til det. Sådan er det bare. Og på den måde er det, du skulle virkelig have hjertet med, hvis du vil være iværksætter og have det ud i livet. Det har du også ret i. Det er der ingen tvivl om. Og som du selv siger, litteraturen, ja, hvem kan leve af den? Der er nogen, der får måske et livsvarigt stipendium. Det kan man som ikke leve af, men man kan da få noget, ikke? Der er nogen, der har nogle bibliotekspenge. Men der er jo ikke ret mange som Jussi Adler-Olsen eller Bjarne Reuter, der vitterligt kan leve af det. Mm. Det er der ikke. Og for dem, der tror... For dem, der tror eventuelt, at de penge, der gives til kulturen, er penge, der reelt gives til kulturen, der kan jeg roligt sige, det er det ikke. Bare se på litteraturen. Hvis vi tager den samlede bogmoms, så er den mindst dobbelt så stor som al litteraturstøtte overhovedet i Danmark. Ikke? Så det er sådan, det kører. Det er ikke noget, der vælter noget, simpelthen. Nej. Hverken på den ene eller den anden måde. Vel? Men derfor er det jo også endnu mere vigtigt, at man holder det i gang, og at man skaber, og man lægger vægt på, at jamen, det sker ikke af sig selv. Ja. Også, altså, hvis det der kræver ild. Ja, det gør det. Og det kræver også mod, men det kræver også noget, som jeg synes, at danskere ikke har. Det kræver selvtillid. Ja. Det kræver, at du tør tro på dig selv. Ja. Og altså, vi lever i Danmark. Hvis det går helt galt, så går det ikke galt. Altså, vi lever jo verdens mest sikre land, hvad angår velfærd. Sige, Så selvfølgelig skal man ikke bare kaste sig ud i det, fordi at man har et sikkerhedsnet. Men man skal turde gøre det. Ja. Hvor mange har du ansat, og er det til almindelig løn, hvis man må spørge? Altså, på åbningsdagen, der var det Thomas og jeg, der startede. I København var det Allan, jeg startede med. Ja. Og i Aarhus var det så Thomas. Og det var os to. Ja. Der skulle stå for det hele. I stod for det hele. Og så med hjælp for kæreste og så videre. Ja. Men så på åbningsdagen, der kom de to først og spurgte, om de var frivillige. Det var slet ikke en del af tanken, men de kom, og så tog vi dem ind, og så begyndte der at danse sådan et netværk. Selvfølgelig var der nogle lønnede, dem der var på fuld tid, og så var der nogen, der kom sådan en gang om ugen, fordi at det gav værdi i deres hverdag, og fordi så kunne man videreudvikle konceptet. Altså nu har vi åben til 24 hver dag. Ja. På nær søndag. Det er jo ret flot. Ja, og det er ikke noget, som jeg har ønsket. Det er bare noget, der er kommet, og så er de ansat og sagt, kender vi nødt til at længere åbne, for folk kommer, og de går sur hjem, fordi de er lukket. Og det er jo et luksusproblem. Ja. På den måde har det udviklet sig. Ja. Så sådan som det er i dag, det er, at noget af det første er frivilligt, og så er det almindeligt lønnet. Så det er sådan, og så bevæger vi os hen mod noget, hvor det er almindeligt lønnet for det hele. Ja. Men det kræver også noget andet, for vi vil jo gerne have den her atmosfære, at du er afslappet, og det er kulturelt frirum.
Men hvis det skal være sådan fuldstændig ligesom alle andre steder, så skal der nogle andre tiltag, som går ud over den her idé. Ja. Så på den måde skal man også passe på med ikke at bare sige, okay, vi er en almindelig café, det skal drives sådan her. Fordi så mister både gæsterne og os, der står for det, noget af det. Så ja. Det er sådan en balancegang. Hvor mange kommer der sådan på en uge i Løves? Altså, selvfølgelig må du tælle folk for to, hvis de kommer 2 dage, ikke? Altså, tænker du gæster, eller? Yeah. Ja. Ja. Yeah. Aner det ikke. Altså, jeg tænker ikke rigtig på de ting, og sådan noget med statistik og forberedelse til at åbne noget, og det gør jeg ikke. Der er rigtig mange. Men vi må også godt tænke i kvalitet, nemlig hvad de får ud af det, de enkelte. Ja. Helt sikkert. Finder en god bog at læse i, de fordyber sig. Ja. Og de får en kop te og kaffe, og de er sammen med nogle mennesker, der er værd at snakke med. Ja, ja. Altså, det er egentlig det. Det er jo en vekselvirkning. Men mange gange, tror jeg, i erhvervslivet, så tænker man, den der laver noget, det er dem, der skal have penge ud af det, og så må kunderne bare komme. Den måde, jeg tænker på, det er, at vi har et sted, der kommer nogle gæster, og det er den vekselvirkning. Det er ikke en afsender og en modtager, fordi vi får jo også noget ud af dem, der kommer, og dem, der kommer, er gæsterne, de skaber jo lige så meget os, som vi skaber dem. Jo, det er rigtigt. Og det ser man ikke på i erhvervslivet. Der ser man bare, at vi har et produkt, og så har vi nogle købere. Ja. Præcis. Mm-hmm. Og hvis man gør det, så bliver det bare altså, et placeret forhold. Og så er der ikke nogen udvikling. Man kan selvfølgelig se på det på den måde, men i så fald, så må vi sige, at jeres købere, der er en helt anden vekselvirkning, kan vi sige, eller jeres brugere, ikke? Der er en helt anden vekselvirkning. De kan jo også garanteret komme og sige, kunne du ikke føre den der, det der produkt, kunne du ikke føre den der type kaffe, kunne du ikke have noget bæredygtigt et eller andet, eller den der øl savner jeg, eller et eller andet, ikke? Så er jeg sikker på, at du vil bestille den hjem. Ja, altså der er meget mere åbent forhold. Der er selvfølgelig nogle rammer, der skal overholdes, men det er nogle rammer, vi selv skaber. Det lyder jo også. Det lyder jo rart, og det er et godt forhold til kunderne simpelthen, ikke? Og det er jo også altså, og kunderne, som jo lige så vel kan stå på den anden side af disken i morgen, ikke? Mange af dem. Altså, sådan er det jo åbenbart. Og det er jo også rart, altså. Sælger I nogle bøger? Altså, for dem, der ikke ved det, der er det Løves Bog og Vincafé nede i Nørregade. Det er boghandel, hvor vi sælger nye bøger. Så er det café, hvor vi sælger alt det caféer sælger. Inklusive, ja. Altså kaffe, øl og så videre. Ja. Så er det en vinbar, hvor vi sælger alle de her vine, som vi selv importerer. Og så er det en tapasbar, altså hvor der også er mad. På den måde er der mange forskellige faktorer spændende. I spil. Ja. Der hvor det kører, der hvor vi mangler. Og glemte du af antikvariatet? Et andet sted vi har, 5 minutter gang derfra, det er antikvariatet, hvor vi sælger antikvariske bøger. Ja. Men det er Løves antikvariat. Okay. Det er nede nok af det Løves Bog og Vincafé. Ja. Men det eneste vi mangler, det er egentlig at sælge flere bøger. Når folk kommer ind, så ser de, at caféen fylder rigtig meget. Ja. Vi har rigtig mange bøger på hylderne. Ja. Alle sammen det er nogle, vi selv har udvalgt, fordi vi synes, at det er god kvalitet. Alle de andre bøger kan selvfølgelig bestilles hjem i løbet af et par dage, ligesom alle andre boghandler. Sådan er det. Men caféen og vinbaren, tapasbaren, det fylder utrolig meget. Ja. Også i folks bevidsthed. Ja. Også i det fysiske rum, når du går ind. Så på den måde mangler vi at skabe mere opmærksomhed på, at det også er en boghandel. Altså, du kan købe de samme bøger som alle andre steder. Ja. Vi har de samme hjembestillingsleverancer osv. osv. Du får en gratis kop kaffe, når du køber en bog osv. osv. Så på den måde, det er det, vi mangler. Vi sælger selvfølgelig bøger, men vi skal sælge nogle flere. For at, det er jo svært med bogsalget i øjeblikket. Og der ser du siger, folk er ikke særlig entreprenante. De tør ikke, for de vil have sikkerhed i hovedet og røv måske. Men man ser jo også, at folk er for længere om at beslutte sig til at købe en bog, som måske kan ændre deres liv, som måske kan være fantastisk i deres liv, ikke? Ja. Og give 100 eller 200 kroner for sådan en, det er jo småpenge i forhold til, hvad den kan bevirke for dem, hvis det er den rigtige bog. Helt klart. Og igen, men der er ikke ret mange, der tænker på den måde, desværre. Nej. Men det er også det, at boghandlerne skal være inde og være gode til at anbefale bøger. Ja, til at sige, at jeg er ambassadør for den her oplevelse. Og det er deres job, og det tror jeg egentlig også, de fleste er gode til. Og det går vi også meget op i nede i bogcaféen. Men hvis gæsterne, køberne, hvis de er lukket, så er det svært at komme derind. Ja. Så jeg gad godt, at når man kommer ind, ligesom når du kommer ind i en vinhandel og køber en vin, dem, der arbejder, de ved selvfølgelig mere om vin, end du gør. Ja. Hvis du går ind i en boghandel, alt andet lige, boghandleren ved mere om bøger, end du gør. Så på den måde prøver at sådan slippe sikkerheden i 2 minutter og så sige, hvad skal jeg